I dag, der skal jeg til Odense til DM-finale i teamgym. Det er jo 2 måneder siden, vi var til første runde, og nu er dagen endelig kommet, hvor vi faktisk skal til finalen. Og vi har jo arbejdet på nogle rimelig heftige ting. Så det bliver spændende at se, om vi kan lykkes med det hele. Vi skal over til Lykke nu. Jeg har spottet En vild Lykke. what a vlog. Guksen. Hvad så, chat? Er du klar i dag, eller hvad? Pablo! Nu er vi hos Pablo. Pablo skal lige have sine guldkanoner, så han er klar til fest. Så skal vi til Odense. Og vi er blank. Yo, what's up, blank? Status her nu er vi i Odense. Hvad siger du? Er det e-golfen? Ja, det er e-golfen. Her er vloggen. Nu skal vi ind og se noget gymnastik. Yeah, what's up, Lige nu så venter vi meget spændt på resultaterne fra junior drenge, og de gjorde det skide godt. Man kan se, det kan man ikke. Altså bare hammer. Dem vi har, dem skal jeg med. point fra førsteplads til 4. plads. Ja, det er jo det er meget tæt. Det er meget tæt. Det er meget flot. Jeg glæder mig til at se Sikre Køge, altså Gladsaxes spring. Er det springende, er det stemning, eller er det festen? Se bare. Hvad glæder du dig mest til i dag, Magne? Damn, it feels good to be a gangster. Og så stiller vi nogle omgange. Okay. Klokken 2, der sidder vi inde på tribunen og ser jumping. Ja! Lige være ops på, at det ikke er fordi, at der er omklædningsrum, men det er mere sådan noget backstage. Det er fucking lækkert. Sofa og alt muligt. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass. Kan vi ikke sige, at hvis ikke man rammer den her, så laver man en dobbelt lukket, og i den næste, der er det en dobbelt hofte. Ellers? Plan B. Er det tredje omgang nu? Det er så første gang, der er nogen, der lige fyrer sådan en omgang af. Så gør det. Ellers? Plan B. Unless plan A spiller. Hvis plan A ikke spiller, hvad gør du så? Så er det plan B. Der er psykisk terror der. Luk jer ned. Kom så! Håndsoprækning. Første mand i holdomgangen på banen. Hvem er nummer 2? Nej. Jo, det er rent nok. Du bliver foran mig. Jeg kører andet sidst. Vi prøver igen. Hvem starter? Ja. Mikkel. Hvad nummer er du i hold? Jeg slutter. Godt. I stiller op. Tredje omgang. Henrik. Yes. They asked me how you are, you just have
Jeg har lige mødt TGA, og vi er på vej ind til at skulle varme op. Så vi har mega mange positive energier her blandt holdet, og vi er bare totalt klar til at fyre den af derinde. Og vi har Sylvester med. Hallo. Yes! Okay. Hallo boys! Kom nu! Kom nu! Hvis plan A kører, hvad gør du så? Så tænker jeg, at vi kører med plan B. Get me the fuck out of here. Fuck out of here. Hvem fanden er glad, Saxe? Køge killer Saxe. Jeg har et eller andet der. Ja. Mads, du skal varme op nu.
Spænd i maven, spænd i maven. Sidste karakter, du kommer her. Bruh. Fire, fire, fire! Med en score på 63,6 point. A little later. Med dagens resultat, der har vi slået en hel masse rekorder. For eksempel at Trevor han lige laver overslag i strak fuld half. En 18-årig laver fuld rutti. Og lander på ben. Det er første klubhold til nogensinde at lave en hel fuld half omgang. Og med det, så vil vi bare sige tak for i dag. God fredag. Tak fordi I så med.